Og i dag så skal jeg stå her med stor glæde overrække Idrætsprisen for 2002 til ualmindelig dejlig, talentfuld, mørk pige på blot 16 sommer. Kære Lisa, jeg kunne godt tænke mig, at du skulle komme herop i den her. Vi ved, at du aldrig svigter at stemme. For som du selv sagde engang, jeg melder altså ikke fra et stemme, hvis jeg ikke har 43 i feber. Og det håber jeg heller ikke, det sker ret tit for dig. Så endnu en gang, hjertelig tillykke med årets sportspris. Jeg vil gerne takke mine trænere, Michael Hesthaven og Lis Boring, og mine talenttrænere på talentholdet, Kim Drube, Randi Vest Hansen, Stina Brader og Preben Ernst, og Ronny Taekwondo Klub for deres støtte. Mange tak. Årets lederpris 2002 deles mellem to profiler i Bornholms håndbold. Den mangeårige formand for Bornholms håndboldforbund, Leif Nielsen. Tillykke. Tak skal du have. Og håndboldens arbejdsomme talenttræner på en Hans Dik. Får en lille gave. Jeg ved ikke, hvor meget du fem af. Det ved jeg. Så holder jeg lige den her, for så er jeg fint. Tillykke. Og så gav festens æresgæst håndboldlandstræner Jan Pytlik lidt teknisk træning til Leif Nielsen.